Victor, I møder Besiktas her torsdag i Parken. Hvordan ser du frem mod det? Jamen, jeg ser altid frem mod europæiske kampe i Parken, så det kommer blive fedt. I spiller mange kampe, sådan er der ved FC København, og i perioder rigtig mange kampe. Hvis man sådan er rundt om fodbolden, så kan man godt nogle gange synes, at der foregår lige lovlig meget. Mm. Kan du stadig godt glæde dig til sådan en kamp en torsdag aften mod tyrkisk hold i Parken? Altså, jeg vil altid spille mange kamper, og især i midweek og få spille europæiske kamper om aftenen her, det er alltid fett, synes jeg. Sen har vi også en trupp som skal hantera det, og FC København skal hantera og spille mange kamper, så det skal ikke være noget problem. Og så skal I sådan for alvor i gang, forhåbentlig med Conference League. League Phase, I spillede en rigtig god kamp på udebane. Det var så et enkelt point, og ellers et nederlag her. Så nu skal I gerne have en sejr. Hvordan går I til det? Jeg synes også, vi spiller godt i første kampen her mot polakkerne. Også en god kamp i Spanien, men som du siger, vi har ikke så mange poeng. Så vi skal i gang med poengproduktionen, og jeg håber, vi kan starte allerede i morgen her med en sejr. Og så var vi lige inde på det på et pressemøde også, men den der skarphed, der manglede i mandagens kamp, sådan altså helt frustrerende meget. Hvad stiller man op med det? Jamen, det er irriterende at ikke vinde en sådan her kamp, når man presser på så meget ved 90 minutter. Men sen på andra sidan så synes vi skal vinde den kampen, når vi scorer 2 mål mot et hold, der ikke har mere chance mot os. Så ja, vi var ineffektiva, men jag syns vi ska vinna den kampen alligevel. Men vi siktar på att vara mer effektiva framöver här och vinna vår kamp när vi är så dominerande. Tack ska du ha, god kamp. Tack. Hej. Ved du vem der havde de højeste odds på FCK i sidste måned? Det var igen Unibet. Programmet præsenteres i samarbejde med ProTreatment. Fysioterapi, diagnostisering, behandling og træning.